Det der er med krikanden, det er, at hun siger jo rap. Men det er en meget, meget fin rap. Når jeg lige skal forklare folk, hvad er det en krikande egentlig siger, så plejer jeg at sige, at hun siger ligesom Anders And lidt. Sådan der. Men det er klart, at jeg kan godt efterligne det her med munden, men det kommer jo ikke nogen vej. Så hvis enderne de flyver derude, så kan jeg glemme alt om det. Man skal altså have et kald, som forstærker den her lyd meget, meget kraftigt. Så er det, at man kan arbejde med de fugle, der er langt ude, for de kan sagtens høre det. Især når man har vinden korrekt. Det her kald, det har et hul inde i midten. Og skal man have det, der passer til den danske krikand, altså den på ens, der hedder Green Wing Teal, så skal man altså trykke fingeren ned på det her hul. Og så skal man sige, wit, wit. Det er meget sjældent, at krikanden siger mere end den her ene. Hun kan en gang imellem sige, gut, gut. Og jeg har en gang i mit liv hørt, gut, gut, gut. Så det er ikke ligesom en grøn. Det er altså bare gut, eller gut, gut. Så det kører man ligesom med. Man behøver ikke at overbruge det her kald. De skal bare lige høre, at man har kaldt et par gange. Det hele sker jo lynhurtigt med krikanden alligevel. Så man skal være lidt færm med det, lige hurtigt frem. Så kan man bruge et supplementskald.